MB starter 1994 i Ringsted som en lille slagterbutik. Og så kørte den indtil 2001, så blev den omdannet til MB Food. Og så vi starter og kommer og bygger i Greve i 2002. Når det hele kørte så godt, så har vi bygget til 2004, som vi har nu, det er 1700 kvadratmeter. Og vi betjener den her måde, som vi har kebabproduktion, vi har stegte kebab, vi leverer kød til slagterbutikker og pizzerier, restauranter. Altså vi har mange varemuligheder. Og så laver vi specielt til vores gårdfaste kunder. Vi laver til hver år til Bayram slagter til private folk. Og så vi kan få en ordentlig service, når vi skal lave slagterfest. I vores hverdag, vi gør det på den her måde. Folk ringer dagen før og bestiller alt det specielle ønsker, vi kan lave dem, og så leverer dem til dagen efter. Hvis man ringer mandag, så får man varer on tirsdag. Ringer tirsdag, får du varen på onsdag. Og den kan vi feste med. Og vi har leverer også varer til de skønmarkedskunder med forskellige former og modeller. Vi leverer til grossister, vi leverer til store kunder, og vi leverer til slagterbutikkerne. Slagterbutikkerne får det friske varer hver dag, som hele lam, som hele okse, som forskellige friske kyllingprodukter. Som vores varesortiment, den er kebabproduktion for de forskellige modeller, stegte kebabprodukter. Så har vi friske og frosne kyllingprodukter i alle slagsen. Vi har friske og frosne lamprodukter fra Europa, fra New Zealand. Og oksekøds. Vi har som fast produktion i hverdag. Når vi arbejder med kunderne, vi laver kvalitet i det første og standard i nummer 2. Det er vigtigst for os. Altså kunderne, vi har lige dagens dato. Vi har omkring 400 kroner i Danmark, og så har vi omkring 100 kroner i Sydsverige. Og vi leverer til hele Sydsverige, og vi leverer varer til Litauen og de baltiske lande, og leverer varer til Polen. Og vores produkter kan findes i landet. Og vi har samarbejdspartnere i Belgien og Tyskland.